Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Som nok kan se på titlen, så skal vi simpelthen gå efter en ny PR i bænkpres. Og det bliver simpelthen med nogen fra min nye klasse på handelsskolen. Og ja, inden vi begynder videoen, så smid kæmpe stort like, hvis vi gerne vil se flere træningsvideoer. Måske hvor jeg tester sådan nogle store kendte bodybuilders træninger ud, hvor det kunne fx være C-bump, chest day, jeg ved det ikke, Arnold chest day, Tom Platz leg day, Ronnie Coleman, altså alt det der. Skriv lige ned i kommentaren, hvad jeg synes, jeg skal gøre i min næste træningsvideo. Men jeg har ikke mere at sige, lad os bare komme i gang med videoen. Vi skal selvfølgelig gå efter PR, og for jeg tror 4 måneder siden, der lavede jeg en PR-video, hvor at, jeg fik 80 kilo. Så nu er det altså simpelthen tid til en ny PR-video. Og det bliver selvfølgelig heller ikke 80 i dag. Det målet for i dag, det var faktisk 90 kilo, som I kan se her. Mit topsæt normalt, det var 85 for 3. Så jeg tænkte godt, jeg kunne godt nemt få 90. Så vi skulle prøve det i dag. Jeg prøvede at holde lidt mere bredt, end hvad jeg normalt gjorde. Og det følte jeg faktisk har hjulpet. Som I kunne se, nede i bunden, det var en struggler, men jeg fik 90 kilo. Jeg havde faktisk overvejet at tage 92 kilo, det kunne man nemlig godt der. Men så tænkte jeg, det er jo ikke en kæmpe forskel. Så da jeg gik ind til 95, jeg tænkte faktisk ikke, at jeg ville få den. Og I kan også se, hvor meget jeg strugglede der. Jeg ved ikke, hvordan jeg fik den op. Men der hvor jeg fik den op, jeg var sindssygt glad. Jeg havde slet ikke forventet, at jeg ville få 95 kilo, og jeg var bare så glad resten af træningen. Men efter det, så var det bare en helt normal standard push-træning, hvor vi kørte efter det her incline dumbbell press. Jeg prøvede lige 34 kilo af. Men ja, jeg vil sige, at jeg er super stolt over min bænkpres PR på 95. Og jeg håber, jeg kan nå 100 kilo, inden jeg bliver 17 år. Og det tror jeg også godt, jeg kan. Fordi jeg har jo alligevel været 3 måneder eller sådan noget til. Så jeg regner det med, at jeg kan få 5 kilo plus på min min bænk. Men så den næste øvelse var det altså simpelthen cable land races, hvor vi kørte dropsets. Det plejer jeg næsten altid at gøre på land races. Og det er bare en, hvor man bare skal dræbe sig selv. De sidste reps, de er selvfølgelig ikke sindssygt flotte, men altså, det er jo sådan, det er, når man kører dropset. Hvad er jeres bænkpres PR? Skriv det lige ned i kommentaren. Jeg vil gerne høre, hvad jeres bænkpres PR er, og selvfølgelig også lige jeres bodyweight, you know. Og til jer, der spørger mig om, hvad jeg vejer, så vejer jeg cirka 63 eller 64. Det er lidt forskelligt, hvornår jeg vejer mig og sådan, hvad jeg har drukket og spist på dagen. Men det er i hvert fald deromkring 63-64 kilo. Jeg er altså virkelig, virkelig tilfreds med min progress. Jeg har også lavet en push-træning for cirka 3 måneder siden, hvor jeg fik, jeg tror det var 80 for 3. Det er lækkert, at jeg har lavet nogle optagelser, så jeg kan se tilbage på min gamle bænkpress-sæt, så jeg kan se, om jeg har lavet progress. Og det er altså også et tip til jer derude, hvis I gerne vil track jeres progress der. Måske nogle gange optage det, eller bruge sådan en app, hvor I kan track jeres progress. Og næste øvelse, det er så her weighted dips, vi kører. Og ja, det er også blevet en af mine yndlingsøvelser. Hvis I gerne vil have en større bænk, så har dips virkelig hjulpet dem for mig. Fordi altså, hvis I tænker over det, hvis I læner lidt foran, så det bliver lidt mere en lower chest øvelse, så er det næsten den samme bevægelse som en bænkpres. Så ja, hvis I ikke laver dips, lav det. Det behøver heller ikke at være weighted dips. Normale dips kan også hjælpe, og det træner selvfølgelig også noget af tricepsen. Og den nemmeste måde, vil jeg sige, at track, hvad I tager, det er ved hjælp af en app, som jeg bruger, eller jeg ved ikke, altså der er selvfølgelig mange forskellige apps, men jeg bruger en, der hedder Strong. Det er ikke reklame endnu, men der kan man altså lave sådan nogle templates, hvor man kan sætte træningsprogrammer ind, hvor du så kan sætte forskellige sets ind med forskellige kiloer, så du kan huske til næste træning, hvad du skal tage, eller hvad du skal tage mere af. Men næste øvelse er altså simpelthen normale cable flies, hvor vi også kører dropsets og dræber os selv. Men ja, som jeg snakkede om før med den der Strong app, det er en rigtig, rigtig god app til at kunne track ens progress, og selvfølgelig til at få progressive overload. Det er selvfølgelig noget af det vigtigste for at opbygge muskel, det er altså progressive overload, og så selvfølgelig masser af proteiner. Men jeg tænker nok, har I ikke flere tricepulser? Og jo, det har vi faktisk også. Vi havde en
tricepøls mere. Det var bare normale tricep extensions, hvor vi så lige sluttede af med nogle push-ups efter det. Men det glemte vi faktisk lige at optage, og det var også fordi vi var ret smadret efter både bænk-PR, som der tog en time, og så selvfølgelig den anden træning, hvor vi kørte hårdt ud med nogle dropsets og selvfølgelig med høj intensitet. Men det var altså alt for den her træningsvideo med nogen fra min nye klasse på Handelsskolen i Torgade. Men skriv, hvad I bænker ned i kommentaren, og selvfølgelig husk at like den her video, hvis I ikke allerede har gjort det. Så ellers så tænker jeg bare, at vi ses i min næste video.